Il faisait pas terrible. Hein? Og så skal det afsløres, hvilket outfit Charlotte skal have på til. Så det er det, hvor vi lægger på. Vi er ved at være søde. Det skal vi ikke lide. Jeg er ikke på smør. Se, så kommer du lige rundt. Åh, du er bare så utroligt søt, lille søde hår.